Hej sammen og velkommen til den her video. Den her video er sponsoreret og betalt af Desenio. Desenio? Man ved aldrig helt, hvad man skal sige. Jeg synes, jeg har hørt sådan 30 forskellige måder, man kan sige det på. Desenio, Desenio, I don't know. Men jeg har lavet noget med Desenio før. Og eller Desenio, eller hvad man siger. Jeg har nogle plakater på mit værelse, som jeg er oprigtig røvglad for. Så er der sådan lidt, skal jeg lave en video til og skifte den ud? For jeg var sådan lidt, jeg elsker dem faktisk rigtig meget. Hvis I ikke ved, hvad Desenio er, så er det sådan en plakat hjemmeside, hvor du kan købe posters og plakater og rammer. Du kan få grafiske plakater, altså sådan du, geografi og sådan nogle ting. Du, København og Aarhus og Aalborg og alle sådan plakater. Så kan du få plakater af dyr og planter. Men jeg har en pakke her fra Desenio, som jeg tænker, at vi skal åbne. Og det her, det bliver egentlig en video, hvor at I skal se, hvilke plakater jeg har været. Og jeg skal hænge dem op. Men samtidig så vil jeg også rigtig gerne fortælle sådan nogle ting, hvad jeg synes, at der gør et værelse ved personligt, eller hvad jeg synes, der er essentielt for et værelse. Jeg synes bare, vi skal gøre med at pakke de her plakater op, for jeg glæder mig rigtig meget, den her pakke står min værelse på dag, og jeg vil gerne åbne den med jer. Hi guys, it's Kai. Ej gud, den zoomer meget nu. Fuck, den zoomer meget ind. Jeg har min pakke her. Kæft. Okay, den er lidt svær her, må jeg lige indrømme. Jeg tror lige, jeg stiller den på gulvet, og så kan jeg hive op her og finde dig. Yeah. Jeg har valgt trærammer, fordi sidst der valgte jeg sorte rammer. Men jeg har jo grønt tema, og så har jeg hvidt, og så har jeg sort, og så har jeg sådan lidt beige træ-agtigt. Og det ved jeg ikke, min seng er sort, og min natbord er sort, så det er også rigtig pænt og sorte rammer. Det jeg gerne vil sige, det er, at jeg har sorte rammer nu, og jeg vil gerne have nogle trærammer, fordi jeg tror, min værelse er lidt mørkt, efter der er kommet en grøn væg. Jeg har malet grøn væg, jeg ved ikke, om I ved det. Og de her to rammer, jeg lige viste jer, de er 30x40 store. Så er jeg en anden ramme, som er en lille bitte sød ramme, og det er en 21x30. Den næste ramme er en 40x50, og den er lige tanden større end de to første, jeg viste jer. Ej, hvor er det her en pæn plakatrammestørrelse. 40x50, det er en virkelig god plakatrammestørrelse, det må jeg aldrig rømme. Så har jeg her en, der hedder 50x70. Hernede, der ligger plakaterne i sådan et her rør. Jeg har valgt tre små plakater. Den første det er, jeg tror det er lidt svært at se, men det er en plakat, hvor at der er en kvinde, der slynger sådan benene op, så det er et meget simpelt billede, men jeg synes bare, det er virkelig pænt, okay? Den næste er en pladespiller, for jeg elsker musik, og musik, det kan sådan, det kan virkelig gøre min dag god. Så er jeg sådan her, for jeg elsker cocktails. Så jeg skulle selvfølgelig have sådan her cocktailplakat. Så, fordi jeg cykler rigtig meget, jeg elsker at cykle, især i byen, så har jeg valgt sådan her cykelplakat, for jeg synes, den er så fed. Jeg synes faktisk virkelig, den er fed. Ej, og så har jeg valgt det hyggeligste billede, det er et feriebillede, hvor der er palmer og sådan en kuffert, der er pakket rundt på bil, for jeg elsker at rejse, og jeg elsker ferie, og ferie er min yndlingstid på året, sommerferie, sådan noget, jeg elsker det så meget. Så har jeg valgt det her, som er mega random, men det er lige, det er sådan, som om det er malingklatter. Og den sidste plakat er en meget smuk dame, som smiler rigtig meget. Og jeg ved ikke, alle de her plakater, jeg har valgt, det er nogen, jeg har set, og så har jeg skålet lidt længere ned, for jeg var sådan lidt, jeg ved ikke med den. Så har jeg skålet længere ned, og så var sådan der, okay, jeg tænker på den her plakat, og jeg vil faktisk rigtig gerne, jeg ved, ja. Ligesom når det er, man går ind i en butik, og man prøver noget, og man er sådan lidt, jeg måske har ikke brug for det eller noget. Så går man ud i butik, og så tænker man på det resten af dagen, sådan hedder det lidt med den her plakat. Så jeg har brug for at eje hende her, fordi hun smiler rigtig meget, hun gør mig sgu glad. Men det er faktisk alle de plakater, jeg har valgt. Nu vil jeg sætte dem ind i den, i rammerne. Okay, nu har jeg forsamlet plakaterne, og det her er mine gamle plakater. Ej, det skal den ikke gøre. Jeg er faktisk ekstremt overrasket. Det virker helt underligt for mig at få noget nyt op. Jeg føler, at jeg kigger på nogle helt, sådan helt nye ting. Det ting, jeg synes er vildt essentielt for et værelse, det er, at man lidt finder en farve, man vil køre gennem værelset. Jeg har grøn, for jeg godt kan lide grøn. Men også, altså, der er mange, der bare har hvide, sorte og grå værelser. Det er selvfølgelig også helt fint og sådan noget, men jeg synes bare, at det bliver lidt for kedeligt til mig. Kan I høre de der børn, der lapper? Men en anden ting, jeg synes, der er ret essentielt, det er at sætte noget frem på sit værelse, som man rigtig godt kan lide. Eller noget, der lidt definerer en. Noget, der definerer mig, det er jo tøj og sko. Så på mit værelse har jeg en kæmpe sådan skohylde ting, som fylder ret meget. Og så hænger alle mine jakker ud ved døren, og jeg har også nogle tasker. Og herover ligger min hætte og kasketter. Og jeg har et kæmpe klædeskab lige bag ved mig. Det er faktisk ret lille et klædeskab at være. Men et stort klædeskab. Noget andet er, og på den her video, er plakater, som inspirerer en. Og plakater, der får en til at tænke på gode minder, eller bare
bare plakater, der får en til at tænke på nogle gode ting. En anden ting kunne være billeder af familie eller venner eller bare gode minder, fordi noget andet er at have en plakat, hvor at man ligesom kan tænke sig til det, men noget helt andet er at have et billede på ens væg eller et lille billede, eller det kan være alt af sådan minder eller ting, man har oplevet, for så kan man virkelig tænke tilbage og være sådan der, ej, var det en god dag, eller åh, der er mine gode venner, eller et eller andet. Man kan bare kun blive i godt humør af at kigge på sine gode venner eller gode minder eller sådan noget. Det sidste, og det er også noget, der gør mig så glad, uden man sådan lige tænker over det. Og når jeg ser på mig, så ved jeg ikke, om jeg tænker lyskæder, men jeg elsker lyskæder. Åh, jeg vil også sige, at det lyder sådan lidt Tumblr. Jeg har aldrig mit store lys tændt, fordi jeg, du ved, selvom jeg har lys herinde, helt lyst til dagslys, så er min lyskæder tændt. Det giver bare sådan en rigtig hyggelig stemning herinde, når der er lyskæder. Men jeg har faktisk en rabatkode til jer. Og den her kode, den er EmilieButinV, og den giver dig 25% på alle plakater på Disney's hjemmeside mellem tirsdag den 18. til torsdag den 20. September. Og det her gælder ikke for rammer eller collab-plakater. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med. Og jeg håber, at I både har fået lidt værelsesinspiration. Jeg håber faktisk kun, I har fået værelsesinspiration, og at I har nydt den her video. Jeg håber, I har det mega lækkert. Og ja, så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!